Je suis bouffé. Og så ved vi så, at ja, vi kan bevise, at integraler og differentialregning modvirker hinanden. Så hvis vi sætter integralet i parentes og differentierer det, sådan der, så får vi altså fx. Så de modvirker altså hinanden. Så kan vi opstille en sætning. Der lyder på, at vi lader stor fx være en stamfunktion til lille fx. Og k er så en vilkårlig konstant. Og til det, så kan vi så sige, at fx plus k altså også er en stamfunktion til f. Og så nummer to, at vi har så en anden vilkårlig stamfunktion, som også ax, som også er en stamfunktion til f. Det vil jeg så bevise, det kan jeg gøre ved den første. Jeg skal lige huske at sige, det her gælder kun, hvis f er kontinuer og differentiabel. Og så ved vi så ved den her, at ax vil være lige med store fx plus k. Fordi at hvis vi har to stamfunktioner til f, så vil de være ens på nær en konstant. Det første kan så vises ved, at hvis vi differentierer, altså vi har fx plus k, sætter det i parentes og differentierer, så kan vi så dele parentesen op, så vi får fx differentierer, differentierer en konstant, så giver det altså bare 0. Så det giver altså bare lille fx. Så den er jo så bevist. Så har vi nummer 2. Som, ja, der ved vi jo så, at fx er en samfunktion til lille fx. Og vi ved, at ax også er en samfunktion til lille fx. Og af den grund kan vi så sætte en del, så vi får fx lige. Okay, så vi får ax lige med fx plus k.
Så vil vi gerne sætte det lige 0. Så vi siger AX minus FX lige med 0. Og så vil vi så gerne integrere på begge sider, da vi bruger omvendt partition af differens. Så vi sætter det i parentes AX minus FX parentes og differentiere i 0. Og så ved vi jo så fra tidligere, at så får vi så AX minus FX, og når vi så integrerer 0, så får vi altså en konstant. Så for at afslutte, så vil vi gerne have FX over på den anden side, så vi lægger altså FX til på begge sider, så vi får AX med FX plus K, og så den er altså bevist. Så har vi nogle regneregler. For ubestemt integral. Og den ene lyder på, at vi har integralet af fx plus minus integralet af GX giver så integralet af fx plus minus integralet af gx. Den første kan vi så bevise ved, at vi differentierer den, så vi sætter den på en fase. Så vi differentierer altså integralet af fx